Teflon. Hey YouTube and welcome to my channel. Dette er min lille TNT World, hvor jeg har en hel masse TNT-kanoner. Og det her, det er en af mine TNT-fly, som du kan kaste med TNT, som jeg lige prøver at vise, eller skal vi vise. Sådan. Og så har jeg også min anden TNT-kanon. Det er en 8 dobbelt TNT-kanon plus et hus, som er en knap der. Og så springer det hele, eller det skyder. Det er meget nice. Så har vi den der TNT-kanon. Sådan der skyder. Cirka 82 felter. Så har vi den her, det var bare lige en test, den var ikke særlig god. Men det var bare lige en test, så jeg lige vidste, at jeg kunne bygge det der. Og det skal jeg prøve at bygge en krig på et tidspunkt. Så har jeg en fail TNT-kanon, som der ikke blev særlig god. Fuck. Ups. Nej, der. Så den her. Den skal også fint langt. Den skal i hvert fald. Og så har det bedste af det hele. Det er gennem til sidst. Da-da-da-da. Okay. Oh my god. Sådan. Jeg skyder 195 spilter cirka. Ja, dertil. Selv talt. Det tog sin tid. Men det var simpelthen lige det, jeg havde her. Og ja. Bye bye. Goodie goodie.